Oh, hej folkens! Oh, hej folkens! Jeg har jeg er blevet ædt op på. Det er ikke så godt. Åh, så det! Så det! Altså, jeg kunne godt spillet lige her. Skal jeg flække jer? Se, jeg er væk nu. Hvor er du henne? Hvor er du henne? Sammen, hun snyder. Sammen, hun... Vi er ikke engang gået i gang, og hun snyder. Hvad gør du det der? Hvad laver du? Jeg ved det ikke engang selv. Det der, det ser rigtig uhyggeligt ud, det der. Prøv at gå ned igen, Robin. Sammen med os. Venter på for at starte. Åh, undskyld. Det der står, waiting for host. Yes. Sådan her. er vi klar til at gå totalt duck in the game? Åh, Super Mario Bay! Er I klar til at gå duck amok? Vi går duck amok. Problemet er, at vi har ikke spillet super længe. Vi har slet ikke engang prøvet det. Vi har ikke engang varmet op eller noget som helst. Vi har bare hoppet. Jeg er slet ikke klar, drengene. Hvad? Ej! Hvad? Okay, så skal jeg rigtig glade det ud. Jeg troede, det var et gevær, der var, jeg havde fat i, og i virkeligheden var der bare et hoved i stedet for. Nej, det ligner jo også det samme. Nej! Kom, det gør. Hvad? Prøv nu, venner. Det der er helt specielt ved Duck Game-serien, det er jo, at jeg hele tiden vinder. Så nytter det ikke noget, at I klarer jer godt for en gang skyld. Jamen, skal du for det? Jeg plejer aldrig at klare noget som helst. Det lyder ikke særlig godt. Åh nej, der er en spøgelse der. Nej! Spooky spøgelser! Spooks! Jeg dræbte mig selv. Nice. Oh, no. Jeg tænkte også, hvis det er altid godt, det der. Og vi har været super glade for at høre jeres respons på Duck Game, fordi der er så mange af jer, der har sagt, at I virkelig godt kunne lide det, og mig. Dermed, også bare, ja, når vi har været... Ja, bare vores hjerte. Også bare, når vi har været til GG og sådan noget. I har direkte kommet ind og spurgt os, om vi ville med Duck Game. Og det er super fedt. Det er i hvert fald langt over, hvad man regner med. Ja. Nej, fisk. Ups. Så i den her video her, der vil vi gerne lave et shoutout til alle jer derude og for jeres fantastiske reaktion, der I har haft på det her spil her. Fordi det er den reaktion, man altid ønsker, når man uploader en video, da I rent faktisk kommer over til os i virkeligheden og sådan lidt. Hey, det var mega fedt det der. Please lave noget mere af det. Især det spil, hvor man selv synes spillet er fedt. Ja, lige præcis. Det er mega nice. Rocket League. Nå, Tvist, hvad laver du? Jamen, jeg kunne ikke komme forbi uanset hvad, når du tilbage eller noget. Jamen, du kunne have lagt en gun på den eller anden. Det kunne jeg ikke! Du kunne have lagt en banger. Vild bane. Det gør det. Åh, jo. Wow! Hvad skete der med mig? Det var en concussion mine eller sådan noget. Jeg kan da lige... Nej! Gå nu med dig! Gå nu med dig! Jeg ved! Jeg kan lide det der samarbejde, vi var! Hvor er I nederen? Sammi. Ja? Skal vi lave en duel? Okay, skal vi have en duel? Nej, du har sådan et ondt våben til duel. Så har vi ikke duel. What? Jeg blev bamboozled. Okay, der fik du bare. Den der var fan squad. Den der var godt gået. Jeg skal lige huske på at... Jeg skal lige huske på at skrue ned for... Skrue ned for lyden, da jeg selv begyndte at optage. Gi Kom så ind! Den timing der... Nej! Hvad sker der, når tre idioter bliver sat op mod hinanden? Nej! Det der sker... Wow! Sådan der. Det ser godt ud. Så. Nu ser jeg sej ud. Ej, jeg vil gerne have min hat igen. Min senpai and... Jeg elsker den der... Der var sådan, der sagde, at min anden lige sætter på sådan en reklame. Det var mega nice. Jeg har ingen idé om, hvem der er hvem. Oh my god, jeg gik ind i den der pige. Yeah. Jeg gik også ind i Spikes, der døde i en stain. Hvad? Jeg det er min egen største fjende. Det er en lort. Åh nej, ja. Kom væk fra Robin. Han har sin ølsevåben lige nu. I called it. Wow. Jeg kan lige sige, at vi har en lort. Jeg kan lige være meget sådan en brun gæst, der bare kommer ud af en sådan disgusting. Jeg kan se, jeg får sådan en low-key flashback til alle de der TTT-videoer, der vi har lavet. Jeg får low-key flashback. Jeg svisker i en elevator. Åh, ja. Hold nu! Nice!
Vi havde lige et Matrix-moment der, hvordan vi begge to vi flyver i luften, begge to skyder hinanden samtidig. Ja, lige præcis. Kom. Okay. Det er så på ind i aften. Det er så på ind i aften. Vi skal ikke have ind i aften. Vi skal ikke have ind i aften. Det er kaninsæson. Du må ikke skyde mig. Nej! Du må ikke skyde mig, det er kaninsæson. Get flick. Get flick. Nåååå. Ind i sæson. Samme i den der reference der, ikke? Den er 10 ud af 10. Prøv at se, at de Pichu'er dig i crowded. Åh, de er så... Jeg glæder mig til at se, hvor mange kommentarer... What? Hvad sker der for det? Hvem tror I, der vinder, guys? Jeg går lige med Pichu-ikonen. Guys, I må meget gerne skrive, hvem I tror også, der vinder den her omgang. Hvem er den ultimative? Bare ind og se det nu. Hvem tror I, der vinder? Jeg skulle lige til at sige, hvem er den ultimative anden? Sasha is asleep. Jeg skriger. Heavy much? Vi skal have en job. Hvad skal der for de sko, I har på? Er det sådan... mode? Nej! Hvad siger det, sko? Det gør bare, din vægt den er bare 1000 gange større. Hvad er det her? Det her det er en ny pistol. Har du hvad var det? Hvad? Det var en... Det var som om... Hvad? Hvad var det? Var det en lille atomexplosion? Nej, men det der i midten! Nej, drenge, den skal være tændt til. Igen til den der i midten. Lad være med at dræbe hinanden. Åh, der er bananer, søsk. Det er noget for dig. Nej, det er tornado! Nej! Oh, instrumenter! Hvad er det her? Kom over til mig. Jeg poker. Nå, jeg glemte det. Wow! Jeg bare hopper ned. Jeg bimmes. Robin skrinde der. Seriously? Det var nice, det der. Hvad skal jeg få det der kamikaze? Hvad? Øj, den lå du to. Lol, ja. Det kan være, det er en ekstra sej bane, det her. LOL, smoke grenade. Smoking. Du kan ikke finde mig nu. Du kan ikke se mig nu. Jeg er væk. Se, hvor er jeg henne? Jeg kan godt lide lydeffekten fra CSGO. LOL, seriously. Se. Det er lydeffekten i hvert fald fra CSS, det der. Hvor er du henne? Nej! Man kan også se, hvordan jeg bare hopper ud af røgen lige pludselig. Oh, kan du det, når jeg spiller Duck Game, så føler jeg bare mega meget som Bruce Willis. Nej, okay. Jeg føler mig som... Rainbow. Nej, det gør jeg ikke. Jeg er død nu. Nej! Jeg føler mig som Rainbow. Rainbow, ikke Rainbow. Gigi! Åh, den er bad! Hey, det er Wilson! Åh, skal vi lave en duel? Jeg tror, de spawner. Hvor var den? Det var sjov. Ej, det var sjov, den der. Den vil jeg gerne prøve igen. Nej, det er en rune. Kan du samle den op? Ja. Samle den der op, den der gravsten, det er en rune. Nej. Den er gravsten, er en rune. Ja, gravsten, det er en rune. Det er ligesom en granat. Den laver noget nice. Hvad med? Du kaster bare en død krop. Prøv lige. Jeg elsker bare at svinge den der krop derunde. Det er virkelig sjov. Det elsker vi alle. Hvad? Væk! Væk, mand! Svisk kommer til at vinde det her, det er ikke godt. Du skal tage og dræbe dig selv. Robin, det er meget simpelt. Robin må ikke nå til at vinde. Ej, prøv nu at lade være! Nej! Have mercy! Du skal bare blive ved med at hoppe, Svisk. Hvis du bliver ved med at hoppe, så kan det være, at det røg ud. Ja, det røg jeg så også bestemt i talen ud. Ej, måske også Michael Jackson-hoved. Du må ikke fortælle hende, hvad det er, hun skal gøre. Lad være med hun med pigerne. Drengene mod pigerne. Hun lader være. Drengene mod... Lad nu være. I snyder. Nej! Nej. I need to clean out the trash. Engelsk med Robin Tau. Lille røvhul. Lol. Jeg vil have tændt våben. Lol. What? Det hedder jeg inderligt. Hvad er den trækker dig? KKK, smak hende anden hjem. Jeg vil gerne, men jeg sidder fast. Der var der var, du skubbede bomben over i mig. Og bare, hvad laver I? Det her ender ikke. Ej, oh my god. Det ender ikke. Det her, det ender. Stop så. Wow. Det så jeg godt, det der. Ej, hvordan er det ikke godt nok?
hvordan det ikke er image, der okay, bliver det her. Hvor er nøglen? Jeg prøver at få fat i en af dem, men jeg kan ikke finde ud af at tage fat i dem. Hov. Oh. Jeg vil ikke være tidsudtrækker. Så nu dør. Nu dør. Tandlægen. Det er tandlægen arm. Jeg var mega bange, hvis der var en tandlæg, der kom over til mig med den der. Nej, det vil bare åbne gabet op. Ja, det vil jeg også. Nu ved I, hvorfor jeg er bange for tandlæger. Hvem er der for at lege heavy? Heavy Anne. Heavy Anne. Prøv! Kan lige bare dør bagefter. Oh my god. Hvor er du dumt. Oh! Okay, det der turde jeg ikke. Jeg var sådan helt, I'm out. Ja, jorden er giftig, jorden er giftig. Ja, jorden er giftig. Det er floor is larmer. The floor is larmer. The floor is larmer? Yes. The floor is Dalai Lama. Dalai Lama. Jeg hader alting. Det der var genialt. Gat, rigt. Se, min anden er utilfreds. Vi ser mange vand der. Robin snyder, han har 9 point. Nej! Næse vinder. Vil jeg tale jer derude, der har skrevet nede i kommentarerne, jeg håber, jeg stemte på Lasse. Jeg håber, jeg stemte på mig. Nej! Lasse snyder. Ja, han gør. Han cheater. Stop cheating. Ja, jeg har faktisk wallhacks på. Jeg kan se, hvor jeg er henne. Han spawner også bare et heldigt sted, jo. Hvad? Oh. Så. Jeg skriger, jeg skulle reload. Nå, det er sådan, at jeg kommer det var sådan ekstra æske. Se igen, I spoiler min våben! Prøv nu at lade være! Prøv lige! Jeg skal Robin selv spoiler på siden af et våben, og så begynder han at tude over, at vi gør. Ja, faktisk. Robin, du er seriøst ham der i skolegrunden, der vil begynde at tude over, hvad der er, selvom det er fair. Ja, det er faktisk rigtigt. What? Jeg stod stille, mens jeg lavede den her gamle bøsse. Det kan man også kalde det. Pichu! Jamen, det er en gammel bøsse. Hov, hov. Det er også en gammel bøsse. Lige pludselig prøver den heller ikke op til et dog-game der. Ja, nemlig. Oh god, den... Wait. Ej, den laver mig ikke langsom! Jeg skulle bare svitte nu. Det var det der ikke en prayer bowl. Okay, der afplodder mig. Robin, lad nu være med at bøvse hele tiden, din noob, altså. Jeg ved ikke, hvorfor det gør dig til noob, men... Åh, det så jeg godt, det der. du tog min hat! Bandede du lige der? What? Man kan godt bande. Hvad gør det? Hvad er det der? Jeg blev flækket. Nej! Hvad? Det er en løvblæser! Det er mega snyd, Robin spawnede ved siden af dem! Ej, jeg bogstavet talt nakket i en fjer. Stop cheating! Hvad? Snyd. Hvad gør det ikke? Det er mega snyd, det er spawnede ved siden af dem! Hvad skal jeg få den spawn camp? Hvad? Voldsomt nok! Fordi... I kunne ikke ramme en ladeport, selvom jeg stod foran den. Hvor er I dårlig. Lad nu være! Det er mega snyd, når Robin spawnede ved siden af dem! Regel nummer 186! Koncentrer! Må jeg bare pomme mig til. Robin, lad nu være med bøvs hele tiden, oh my god! Hvad er det der for noget? Der er spøgelser! Ej, spooby! Ej, vi skal ikke have sådan noget spooby noget. Ja, der røg min. Ej, jeg røg i vandet direkte! Wow, hvad sker der for dit hamseult? You got to get a red! Okay. Det går i hvert fald, hvis der kommer sådan en drage ud af din pil. Det er dragetid. Prøv at se. Nu skyder jeg dig. Okay. Du kan gøre folk til... Nå, det kan du ikke mere. Nu er jeg oppe. Lad være, det er min. Det går lige noget. Lad nu være, det er min. Lad nu være. Stop cheating.
Robin, jeg elsker dig på det. Sådan sagt, den der fantasi, der omkring endelig at slå ham. Den der irriterende unge der i skolegården går sådan i opfyldelse. Lad nu være! Du flyder! Lad nu være! Hvad er nøglen overhovedet til? Nøglen er ikke til noget som helst! Lad os finde ud af det. Okay. Lad os finde ud af det. Det er bare en red herring, det der. Ikke bare åbne en speciel dør op. Du er en speciel form for træls, når jeg siger, lad os prøve at finde ud af, hvad nøglen den gør. Åh nej! Og så er du bare begynder at slå mig ihjel. Ups. Hvem vandt? Lasse. Nej. Nej, jeg var der lige overstået. Hvad? Hvad er det her for noget? Åh, det er kraftfelt. Kraftfelt? Jeg tror, den virkede! Det er ikke en kraftfelt! Det er ikke kraftfelt! Jeg tror, det er en kraftfelt! Reload. Det er en sej bane. Jeg kan godt lide de der pinke lys. Jeg synes, det er en dårlig bane. Åh. Jeg synes... Hvad er det hele tiden? Jeg tror, han har fået hikke. Ej! Lul! Poke. Nej! Oh god, han er en gammel kaster. Hvad var det der for et våben? Det var sådan en witch hat på den. Det var alligevel rimelig voldsom. Det var rimelig voldsom, ja. Åh. Er det her finalen? Det er finalen! Det er løgn, jeg nu lige på sig. Gjorde vi det? Ej! Yeah! Skip! Det gider jeg ikke se på! Nej, vi skal lige se min winner run her. Yeah, det er mig! Åh, prøv at se det blå skud en gang! Du er mig! Så står jeg bare her og ligner en sej reklame. Lav orm! Åh god, det spil er dumt. Jeg elsker godt det. Spillet, drenge. Jeg vil gerne se os lave orm i virkeligheden. Oh, host disconnected. Host disconnected. Det var ikke meningen, jeg ville trykke på det. Jeg ville trykke på 4. Ja, det siger de alle sammen. Problemet er, at der er jo ikke en tal på de her knapper, vel? Der er jo en firkant og sådan noget. Der er knapper på tallene. Folkens, vi vil sige rigtig mange tak for det vejse med den her omgang af Doc Game. At Dagadag Game. Dagadag Game. Det er Dab Game. Dab Game. Could not establish connection. Hvad laver du? Jeg kom til at trykke på disable mods i stedet for I know what I'm doing. Så nu alle mods, der var disabled på min, så nu bliver jeg så slået til igen. Jeg tror bare, det er et godt tidspunkt, at vi siger rigtig mange tak for det voice, som med derude, folkens. Og ja, vi husker flere Duck Game videoer. Husk også at se Lasses kanal for flere Duck Game videoer, ligesom at der også er en anden en på vores egen kanal. Vi har allerede en Duck Game liggende, som I helt klart vil anbefale jer til at prøve. Yay! Det er virkelig, virkelig en god idé, hvis I prøver at kigge på dem. Det synes vi i hvert fald, det er. I hvert fald masser af sjovt Duck Game action, og der er som sagt både på Lasses kanal, også på vores, og der er sandsynligt også en ny en ud over den, så det er en god idé. Men husk at like den der video her, hvis jeg godt kunne lide den. Plus Robin, han bliver altid en dårlig taber, hvis det spiller han ikke er særlig god til. Så han bliver rigtig glad, hvis jeg husker at give den der video her kæmpe så like. Ja, yes. Det er jeg meget glad for. Det vil jeg sige, at jeg skal blive rigtig glad. Men jeg er god til det her spil. Lad os se, om vi kan ramme 5.000 likes. Kan vi ramme 5.000? Jeg smadrer næsten mikrofonen. Hvis vi får 5.000 likes, så klæder vi sviske ud som en and. Gør I det? Ja. Ja, vi gør. Vi cosplayer det. Det værste, jeg er bange for, I gør det rent faktisk. Ja. Det gør vi. Vi det har jeg sagt. Der er ikke nogen, der lyver inde på internettet. Det går vi i hvert fald. Åh nej. Det kunne vi i hvert fald ikke finde på at gøre. Nå, please. Jo. Åh nej. Guys, nej! It's on! Så vi ser frem til, hvor mange likes den der video har den på. Det er også fint, vi ikke får 5.000 likes anyway. Vi får kun 2. vi får 2.000 eller sådan noget. Det er fint. Nej. For 5.000, det er fint. Det er fint. Så det er bare det. Og hvis vi får 10.000, så kan Lasse også blive klædt ud som en anden. Okay. Ja, så bliver jeg også klædt ud som en anden. Det kan vi godt sige. Okay. Det glæder jeg mig til. Og hvis der er millioner, guy! Ej, jeg tror ikke, jeg har så meget med at sige den her video, og sige rigtig, rigtig mange tak for, at I så med, folks. Ja. Og ja, bye bye! Bye bye! See ya!